Hjemmesko er en uundværlig del af dit barns skogarderobe, og de fleste institutioner forventer også, at dit barn har hjemmesko på indendøre, i hvert fald i vinterhalvåret. Men selv forår og sommer kan det godt være fodkoldt, og er det vådt udenfor, kan det være rigtig rart at kunne skifte til en hjemmesko. Skinhjemmesko kan bruges hele året rundt. De er bløde, behagelige, dejlige for dit barn at have på, fordi fødderne kan ånde ind. Til børn med varme fødder anbefaler vi altid skinhjemmesko. Til pigerne er der rigtig mange fine skinhjemmesko, som samtidig også kan gøre det ud for en festsko. Uldhjemmesko er bløde, og ulden isolerer, så fødderne holdes varme. Så har du et barn, der har tendens til kolde fødder, eller er der fodkoldt der, hvor I er, så er uldhjemmesko et rigtig godt valg. De varmeste hjemmesko, du kan vælge, er Ronems hjemmesko. De er super bløde, behagelige og utrolig varme. Vi anbefaler altid Ronems hjemmesko til babyer, der sidder stille i barnevogne og klapvogne. Jeg håber, du kan bruge mine råd, og ellers sidder vi klar i kundeservice til at hjælpe dig.